Så på, Jonas. Sådan. Hej. Så nu. Jeg glæder mig til i dag. Fedt. Og velkommen til alle sammen. Jonas, jeg er medlem af Zetland. Og dem hører jeg hver morgen. Og i går, der kom de med en stor opfordring til mig, at jeg skulle være nye medlemmer til deres abonnementsløsning. Ja. Hvis jeg sender et link til dig, så kan du selv bestemme prisen. Ja, okay. Ja, okay. Og hvor lang tid? 3 måneder. Okay. Så du er faktisk... Ja. Det er en meget interessant intro-kampagne faktisk. Og så er det faktisk sjovt, at de har tænkt 3 måneder, ikke? Altså, det er jo også den gode onboarding, ja. Hvordan får man dem godt i gang og skaber noget god loyalitet og adfærd. Ja. Ja. Okay. Jeg synes faktisk, at det er meget interessant, at de væver på den her måde. Fordi hvis der er noget, jeg ved som marketing, så er det med at skaffe gode leads inden for forskellige kanaler. Det kan godt være svært nogle gange at finde de rigtige. Og jeg ved, hvis der er noget, der er en god kanal, så er det word of mouth. Ikke? Altså, hvor jeg får en anbefaling. Jeg synes, det er en sindssygt interessant kampagne. Og de har nogle klare mål, som medlemmer er med til at løfte. Jeg synes faktisk, det er en virkelig interessant måde at gå i gang med. Og være nye medlemmer. Og for mig, som gammel mediepige, så ryster det jo min grundvold. Okay, ja. Okay, ja. Men jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er fedt at se, at der kommer så mange nye måder at gøre ting på. At det ikke bare er det sædvanlige, men at der er helt nye vibes ude der. Sådan, Hvor kan man finde det tilbud, hvis man lige sådan er nysgerrig derinde? Jamen, det er jo faktisk kun mig, der kan give dig adgang. Ja, okay. Som medlem? Ja. Okay, så vi skulle dele det med gruppen her. Ja, det kunne da godt være, at jeg skulle prøve at se, om jeg kan øge deres abonnementsbase. Ja, lige præcis. Og man kan se, at der begynder at komme, der er ved at være en del på. Ja, godt. Så kan vi begynde at snakke lidt om lidt praktik. Ja, lad os gøre det. Ja. Hvis vi lige venter på det sidste. Ja, men vores præsentation, den er faktisk på engelsk. Men vi kommer til at tale på dansk. Og grunden til, at vi har lavet den på engelsk, det er faktisk fordi, at vi øver os og vil gerne ud over Europas små andre lande. Og så derfor har vi faktisk været lidt doven. Okay, ja. Det har vi ikke. Vi har knoklet. Men det hele bliver selvfølgelig sendt til jer efterfølgende, og I skulle også gerne have et link til selve præsentationen, så I kan downloade den. Fordi der er sindssygt mange tal heri, og der er utrolig mange gode fif at få med, synes jeg faktisk selv. Så kan man lige grave lidt mere ned i det efter det her webinar. Men det er sådan, vi har lavet den her præsentation, men det er altså ikke forbudt at stille spørgsmål undervejs. Så der er sådan en lille chat ude i jeres højre side, skulle det gerne være. Og bare lige for at se, at den faktisk virker, kunne I så ikke skrive, hvad er det seneste abonnement, I faktisk har brugt? Ja, så for mig det er ikke engang Zetland, det er simpelthen Swapfits. Jeg har cyklet hertil. Ja, hvad er det abonnement, du har brugt sidst, hvis man siger det sådan? Jamen, det er nok, jeg abonnerer faktisk på champagnekassen, så jeg er en af de heldige, der ikke er på ventelisten. Så det er faktisk, altså når det kommer ind om døren, der en gang om måneden, så er det bare noget at glæde sig til, at det skal blive fredag, og jeg kan spise lidt god mad, og så lige smage på den. Ja, lige præcis, ja. Det er sådan lidt livsnyder ting, men det er ikke et tosset abonnement, vil jeg sige. Yes. Ja, fantastisk. Nå, Dina, hun har været sagt, og Morten har også på champagnekassen. Ja, okay, yes. Sådan. Fantastisk. Jamen, den virker. Skal vi sige den? Fantastisk. Jamen, lad os gå videre. Vi har en agenda i dag, og den ser således ud. Der er en masse tal. Der er en masse kopier, vi kommer til at gå igennem. Men vi starter med at lave en kort indflyvning til, hvad er abonnement, hvor meget er det egentlig brugt? Hvordan er markedet egentlig? Hvad sker der i øjeblikket? Hvad for modeller ligger der, som bliver brugt mest? Hvad har vi af erfaring? Vi er jo nede i motorrummet. Du er mere sådan strategiske. Og hvad er det så, der er vigtigst at arbejde med? Og hvordan kan man arbejde med det? Og så har vi lagt en plads ind til, at I også kan spørge bagefter. Så ja. Dejligt. Ja. Jeg kunne se, at der kom lige en sæsonkort til OB's hjemmekamp. Så det er også et af de gode der. Sådan. Det må næsten være Rasmus for safe, vil jeg sige. Ja, lige præcis, der kommer derop. Okay, sådan. Ja. Jamen, den skal også støtte. Check. Det er vigtigt. Ja. Yes, fedt at høre OB tilbage i Superligaen. Det er fantastisk. Og nordisk film, det er jo også en interessant case. Ja. Helt sikkert. Så lad os hoppe ud i det. Bare lige kort om mig, der kommer til at snakke
mest nu, men så tager du ordet over, ikke? Ja. Jeg har arbejdet med abonnement på Ekstrabladet. Og hvis der er nogen, der er kreative og nogen, der er krævende, så er det dem, der har abonnement på Ekstrabladet. Så jeg har virkelig lært min lektie, hvordan man skal håndtere abonnenter. Man skal ikke tro, man kan noget. Man skal virkelig holde skarp og virkelig være god til at kommunikere, hvad det er, de kan forvente at få, og hvorfor at de får netop det, de gør. Så har jeg også været i gang med en startup SaaS-løsning med at sælge abonnementer der. Det var eddermame svært. Noget af det sværeste var faktisk at definere, hvordan abonnementet skulle være. Det var virkelig en svær løsning, ja. Og så har jeg faktisk arbejdet for en e-commerce, som hele tiden snakker om at skulle lave abonnementer, men aldrig nåede at knække koden, hvis man kan sige det sådan. Der var faktisk mange ting, der gjorde, at de aldrig kom derhen, selvom det er helt oplagt. Så ja, så det er min erfaring. Godt. Jamen, jeg har glædet mig. Ja. Så jeg hedder Jonas Nygaard, jeg kommer fra Subscribe, og har været i Subscribe en godt snart 3 års tid, og sidder som ansvarlig inden for det, vi kalder growth-afdeling, og sidder som partner. Og vi kommer, arbejder med abonnementer og medlemskaber, vil jeg sige, i en lang årrække, men med senest for Swapfeeds, nu nævnte du cyklet på den. Ja. Så det til dem af jer, der i hvert fald bor specielt i København, så kører næsten 20-25.000 af de her cykler rundt med blot forhjul, så det er et ret fedt abonnement, og virkelig et product as a service, kan man sige. Ja. Så det glæder mig til at også dykke mere ned i nogle af de her abonnementsmodeller og så videre. Jeg synes, lad os hoppe ud i det. Yes. Altså, jeg har taget mange slides, mange tal med i dag, og I må meget gerne stille nogle gode spørgsmål derude undervejs, det skal jeg prøve at besvare. Men først og fremmest skal vi bare lige sige, hvad er det egentlig, der sker ude i abonnements, både Danmark, men også i verden for den sags skyld. Fordi der sker bare rigtig meget, og vi kan bare se, at det flytter sig helt enormt. Altså, det er alle steder, at folk taler om, hvordan kan vi gå i abonnement, hvordan kan vi skabe en stærkere loyalitet til vores kunder. Hvis vi lige hurtigt til gennem 18, det er faktisk antallet af gennemsnitlige abonnenter, eller subscriptions, man har i en husholdning i Skandinavien, som vi har set for vores seneste undersøgelse, Subscribe. 485, det er faktisk, hvis vi tager den i euro, hvor mange penge man faktisk bruger på abonnementer. Okay. Nogle bruger mere, nogle bruger mindre. Altså næsten 3.600 kroner? Yes, så det er jo simpelthen på tværs af alle mulige forskellige produkter, altså og forbrugsvarer, var jeg lige ved at sige, og altså det kan jo også være sin elregning og sit mobilabonnement og så videre, ikke? Så vi kommer hele vejen rundt. Det er jo, diskussionen er jo sådan set bare at have en løbende relation til en virksomhed, altså det vil sige, at kunden betaler gerne på noget månedligt eller kvartal eller årligt for en sags skyld. 61%, det er sådan set, de siger, at de faktisk har flere abonnementer i dag, end de havde for 5 år siden. Og 20%, de siger faktisk, at de vil have flere abonnementer i fremtiden. Så vi ser virkelig, at der sker noget ude i forbrugs, ude i Danmark, også i Skandinavien for den sags skyld også. Hvis vi prøver at hoppe en tank fremad, så er 44%, det er faktisk folk under 40 år, som siger, at de har flere abonnementer i fremtiden. Så der er ikke nogen tvivl om, at når vi lige kigger på den der aldersgruppe, så er der altså noget mere det her med convenience, fleksibiliteten, altså det der med at ikke skulle eje, men ud og abonnere, altså den der med at have den frihed til, at du ikke har bundet din økonomi i en stor bil, eller mange begynder at lege eller abonnere på en Swapfeeds og så videre også. Jonas, hvorfor tror du, den adfærd, den har skiftet? Altså, jeg er jo blevet opdraget med, at man skulle eje. Jeg er faktisk også den generation, hvor jeg fik besked på, at nu kan jeg godt begynde at samle på mit eget stel som 18-årig. Ja. Det kunne jeg for øvrigt aldrig drømme om. Men hvorfor er der sket den skifte, tror du? Vi siger faktisk ofte, at hvis vi tager helt tilbage til finanskrisen, hvor der var mange unge, der så sine forældre virkelig struggle i en periode, hvor folk blev opsagt, der var dårlig økonomi. Altså det var sådan set det med at have bundet en masse penge i en masse møbler eller dyre forbrugsgoder, kan man sige. Ja. Den her fleksibilitet, og nu så vi det jo senest for et par år siden med krigen i Ukraine, hvor lige pludselig inflation bare rejste, og renterne også steg i vildskab. Og det er jo lige præcis det, der sker, det er, jamen nu har jeg bundet, jeg har købt en bil, der koster x antal kroner, jamen jeg kan simpelthen ikke komme af med den igen ud og tabe på den stort. Ja. Så der sker simpelthen en ændring i adfærden, at vi hellere vil ud og have den der mere fleksibilitet,
have bedre rådighed over vores økonomi. Og det er specielt de unge her, som bemærker det, kan man sige, den udvikling, der kommer. 36%, de siger faktisk, når vi lige taler om det, altså de vil hellere have adgang til en service, end at faktisk købe den. Og det er også derfor, vi ser alle brancher, alle typer, på tværs af industri også, der begynder at kigge, hvordan kan vi lave det her abonnement, hvordan kan vi få en stærkere relation til vores kunder, uden at man sådan set skal købe det, kan man sige. Så tog jeg lige den her 61. Vi har nogle gange lidt sjov hjemme på kontoret. Hvem har egentlig flest abonnementer? Og der må jeg sige, det kan jeg ikke slå. Det er faktisk min kollega Morten. Han har 61 abonnementer derhjemme, så gennemsnittet er 18, men han har faktisk 61 derhjemme. Det synes jeg også er sådan, nu har han så også lidt abonnementsnørd, men altså når det er sagt, så... vildt nok. Ja, præcis. Men hvad er det, der sker? Lad os lige hoppe lidt videre ud og kigge på det store billede. Altså vi kan se, når vi bare lige kigger på den her, vi skal nok sende jer slidesene efterfølgende, men altså 70%, den her oppe i venstre hjørne heroppe, altså de ser simpelthen, at abonnementsmodellen, det er en del af for at skabe succes for de kommende år. Og faktisk siger man også, at 64% af de consumers, altså de føler faktisk, at de har et stærkere relation til dem, som har en abonnementsvirksomhed. Så det viser virkelig også, at vi kigger på det der med kunderejse, vi kigger på at skabe den der loyalitet undervejs også. Så det er nogle af de der fokusområder, der er. Og det er jo alle brancher, industrier, som nævnt, ikke? Altså vi har Swapfeeds oppe i venstre hjørne, men altså vi har jo også, man kan få synoptik, man kan få briller på abonnement i dag. IKEA, som jo er gået lidt ind i en B2B-løsning med Nordnorm faktisk, som jo er kontormøbler. Virkelig en spændende udgave også, hvor man så set kan skalere op og ned afhængig af efter behov. Vil det så sige, at man, altså du kan simpelthen få leveret IKEA kontormøbler, stole, borde og deslige? Jeg kender ikke til, om det er IKEAs produkter, men det er i hvert fald Nordnorm, som har alle, altså B2B, de kan sådan set facilitere et helt kontor, landskab, så alt fra kontorstole til borde og møbler osv. Det møblerer fuldstændig for dig, for en fast pris om måneden, og så afhængig af, hvor mange seats du har, og så kan du skalere op og ned, afhængig af, hvordan din virksomhed udvikler sig. Ja, fordi så begynder vi jo også igen at tale om en investering, ikke? Fordi hvis man har 5 borde, der er tomme, eller 5 stole, der er gået i stykker, eller så videre, ikke? Altså det er jo alligevel nogle udgifter, men vi vil også gerne sidde rart. Ja, men altså også, specielt også for mindre virksomheder, altså det der med at binde relativt stor økonomi, eksempelvis kontormøbler, så de er sådan set på god vej frem, så det kan godt anbefale at tjekke ud, hvis man skulle det. Så har jeg lige taget et par forskellige, hvad er det, der sker derude lige for tiden med, og bare lige til jeres inspiration, de har nok ikke gået næsen forbi, at Wizz Air, som jo har lanceret et abonnement, det er meget interessant, altså specielt i de her miljøtider, er det selvfølgelig en stor udfordring, men altså argumentet om at fylde deres fly op, altså få sæderne fyldt op og så videre, nu... Det er meget ugennemsigtigt. Der er mange ting, der står med småt lige i det her abonnement. Men det er måske en version 1.0. Man kan godt forestille sig, at der er andre, der kommer på banen og laver noget, der er meget mere gennemsigtigt, og måske en anden form for forbrug eller adfærd i hvert fald. Det skal blive spændende at se, men de har i hvert fald fået meget medieopmærksomhed, kan man roligt sige. Så har jeg også lige taget den her med, Swapfeeds. Det er jo selvfølgelig, en forkærlighed for. Men senest fra Finans, det er faktisk fra sidste uge af, hvor at et underskud til millioner på 2 år, og det vil sige, at de har gået hårdt ind på, og specielt at man kan abonnere på elcykler. Og det har givet en kæmpe stor, virkelig fremdrift i deres forretning. Og jeg talte med dem her for et par uger siden, og de sagde, det er helt vildt. Det der med at ikke skulle bruge 20-25.000 på en god elcykel, i stedet for at sige, at du abonnerer på den, og så kan du prøve den af, frem for ud og så binde dig. Så det er lidt mere at tale ind i den her med fleksibiliteten i økonomien også. Plus, den bliver også stjålet. Ja, der er du så tyveriforsikring inde på det, kan man sige. Ja, men det er jo bare så ærgerligt. Der er så mange gange, hvor man har set og hørt, at så har man købt en ny elcykel, ikke? Fordi at det er jo lang tid, man skal bruge den, og man er meget afhængig af at bruge sin elcykel, så er den der ikke nede på gaden næste morgen. Så der kunne du få den byttet om, jeg tror det er løbet af 24 timer garanti, som de stiller. Så har jeg taget en anden en med, Framio. Og den er jeg selvfølgelig nysgerrig på, om folk de kender derude. Framio er jo sådan set en software, som leverer en software til tablets,
hvor at man får adgang til at kunne sende billeder. Så det vil sige, hvis jeg køber en Framio til, lad os sige, mine forældre, så stiller de den hjemme i stuen, og så har jeg appen, og så kan jeg sende billeder. Så når jeg lige har taget fra weekenden af, at jeg vil ud og lave noget hyggeligt, så sender jeg et billede til deres Framio, kan man sige. Og jeg kan nok ikke sige med 100% sikkerhed, men jeg vil sige, at de kommer til at være en stærk contester til årets abonnementspris til næste år. Okay. Og hvorfor gør de det? Det er jo fordi, de har lanceret så en plus-version, hvor du betaler for mere adgang til at kunne flere billeder, du får adgang, altså storage, altså lager backup og så videre. Ja, fordi vi har faktisk givet min farmor sådan en der. Men hun slukker jo for internettet for at spare penge. Yes. Det er ret ofte, så skal vi have den der kode for at genaktivere det. Så hvis der er backup i den der, det tror jeg vil være en rigtig god idé. Yes. Så Framio her, så med deres Plus-app, nu bliver bare lige spurgt, du kan lige se i kommentarfeltet om slidesene. Vi deler selvfølgelig slidesen efterfølgende også med recording der. Men Framio kommer fra Aarhus, og har jo som sagt arbejdet de sidste halvår på deres plus-løsning, som man er betalt. Og den lancerede de tilbage for 2 måneder siden. Okay. Og de har faktisk over 50.000 abonnenter, de har fået på 2 måneder. Så det er også derfor, jeg siger, okay, jeg tror altså her der er en seriøs konkurrent til, om det bliver Safe eller Matas, der igen kommer med helt op i toppen der. Men altså prøv at forestille 50.000 abonnenter på 2 måneder. Og de er altså godt på vej, fordi de her tablets, de bliver solgt over hele verden. Og nu tog jeg lige den næste her, og det er faktisk fra i dag, for hvad er det ved at være, en time siden. De har lige 1 milliard moments er shared på Framio, på deres billeddeling. Så man kan godt forestille sig, hvis vi lige dividerer det med antal tablets, der er derude bruger, og så begynder også at sige, at der er altså noget kritisk masse at kunne tage og sælge den her Framio Plus til. Så den synes jeg, I skal prøve at holde øje med. Den, altså potentielt kan det godt blive måske det største abonnementsvirksomhed nogensinde, som kommer fra Danmark af. Altså det er altså nogle enorme tal, vi snakker om potentielt set. Så tog jeg en lille sjov en her. Det er faktisk Biden-Harris-administrationen. De har lige lanceret et nyt effort i forhold til, at det skal altså være nemmere at komme ud af sine abonnementer. Vi er tilbage her i midten af august. Altså det vil sige, make it easier to cancel subscriptions and memberships. Det er simpelthen en af deres kerneområder, og jeg kan jo ikke være mere enig. Altså det holder jo, vi går tilbage til det med kuponhæfterne og de her ugennemsigtige abonnementer, man havde hos både forsikringsselskaber, men også, jeg vil lige vil sige på aviser, back i 90'erne. New York Times har jo lige haft en vældig sag omkring det der med, at man nærmest ikke kunne opsige det. Altså, fuldstændig rigtigt. Så jeg tror, så når vi lige kigger i dag på både KPI og specielt Bilværk, som jo er en betalingsplatform, jamen der er ikke nogen tvivl om, at vi vil gerne gøre det nemmere. Har man en god relation til sine kunder, så har du også en længere livstid, og så har du sådan set også en bedre forretning. Så det er en win-win. Men det er bare sådan en sjov lille sag. Det er altså også de på amerikanernes søgefelt derude, når de kigger på det. Hvis vi lige hopper videre en gang i forhold til det her med loyalitet, og ikke bare, altså det er en transaction, altså det hænger jo godt sammen med Det Hvide Hus også. Hvad er det, der skal til for at skabe en god kundeadfærd, men også loyalitet? Vi arbejder noget sådan i subscribe, så kigger vi meget fra det, altså fra transaktion til relation. Vi har jo virkelig godt kigget, når vi kigger ind over markedet, set, der er bare mange, de pusher produkterne ud i forskellige kanaler, og så kommer der nogle kunder, og så håber de på at se dem igen senere. Altså det vil sige, at de mangler både noget data, men de mangler også at skabe en god relation. Og det er en dyr måde at gøre det på. Det må man sige ja til. Bare smide en masse ud, men hold op, vi har mange e-commerce forretninger i Danmark, som jo bare gør alt, hvad de kan for at bare sælge en masse, og så håber de på, at kunderne kommer tilbage igen. Og der vil vi jo gerne flytte det der, altså i forhold til selve abonnementet, hvordan kan vi få kunden i centrum? Og det er et af de bedste eksempler, som vi tit nævner, det er jo Spotify-eksemplet. Spotify, de laver bare hele tiden, der er overraskelser, der er din yearly wrap-up i slutningen af året, og så har de jo bare lavet den her netværksdel, det med, at du har en familieabonnement.
synes, det er så interessant. Du har dine familiemedlemmer har deres egen playliste. Hvis du opsiger abonnementet, så mister de hele deres data, hele deres historik. Og for unge mennesker kan det jo godt hurtigt være, der hele deres identitet også, de vil miste den vej igennem. Så det her med at få skabt en mere bestærker relation med kunden i centrum også. Og det er også derfor, når vi så kigger på det her, hvad er det egentlig de gode abonnementsvirksomheder, de kan, når vi sådan kigger på tværs af kunderejsen. Og for mange vil den der faktisk være ny, når vi kigger på den. Der er mange af tingene, der siger, okay, jamen, ja selvfølgelig, det arbejder vi der med. Men altså, hvis vi lige kigger på selve kunderejsen her fra, vi siger værditilbuddet, til du faktisk sign up, onboarding, adoption og hele vejen igennem kunderejsen. Vi kan bare se derude, dem som er allerstærkest, som er allermest fremdrift, de har bare styr på alle de her steps. Men er det ikke også fordi, at de har styr på det step, der hedder, vi ved, hvornår vores produkt skaber værdi? Jo, det kan man sige, eller i hvert fald måske mest af alt styr på, at de har god data på at håndtere. Fordi når den ikke skaber værdi, eller du ikke får brugt din service, f.eks. i Swapfees tilfælde, så siger du det op. Altså det her med simpelthen lige de der, altså hvad er det for nogle churn-faktorer, der kan komme i spil. Men det ændrer ikke ved, at hvis du ikke har en god nok onboarding, jamen så har du bare i hvert fald de første par måneder virkelig en stor chance for, at de falder fra. Men man giver op. Men faktisk den her adaption, det er, om nu har vi onboardet dem godt, men hvad sker der så? Hvad gør du for at fastholde dine kunder? Hvordan får du kurateret dit udvalg undervejs også? Altså virkelig få skabt en god relation, og det er også derfor, altså personificering er opregnet de ting, som bare kommer mere og mere frem. Men man kan også godt gøre det i en lidt mindre standard til at starte med. Det vigtigste er sådan set bare, at man forholder sig til de her steps i hele kunderejsen. Og så har vi faktisk den, vi kalder urgent retention. Den hopper måske lidt ind i selve betaling. Altså det skal være nemt at opsige. Men man må godt give dem et counter-offer, når de har sagt årsagen, frem for bare, du kan bare sige op, eller sådan set gøre det virkelig ugennemsigtigt. Så det er med virkelig at tænke på, okay, hvad har jeg egentlig lige på den korte bane, har jeg en god fastholdelse, men også hvordan får jeg dem så tilbage igen, for når du har haft dem altså ude af folden, så har du betalt for dem en gang, så i hvert fald lige fastholde sin permission det kan og mulighed for at tale med dem. Lige præcis. Så det er sådan, lige sådan hele den her. Og den er selvfølgelig nysgerrig for at høre, hvad folk de tænker derude, hvor er det, de struggler mest. Det må I da meget gerne skrive i kommentarfeltet, så kan vi altid lige vende tilbage til det senere hen. Men om det er det i sign-up og onboarding-fasen, eller er det faktisk i den akutte fastholdelse af urgent retention, hvor man godt kan blive presset i hvert fald. Så har vi nogle forskellige modeller, som vi har lovet her, og vi har også nogle forskellige indsigter, når vi kigger på den del. Når vi lige kigger her på abonnementsmodellerne, så har vi faktisk, i hvert fald det i vores regi, så tænker vi meget med inden for en kasse, det hedder, der er 9 forskellige modeller. Og uden at hoppe alt for meget ned i dem, så er det klart, det er selvfølgelig det, vi ser, der virkelig vækster, og hvor der er gang i den, det er faktisk nogle af de her retninger, som vi har her. Det vil sige, altså all you can eat. Ja, hvor du bare kan konsumere lige så meget, præcis, du har lyst til. Det er jo, hvis vi tager Nordisk Film Plus, godt eksempel, hvor man kommer ind, betaler, og så får man så bare adgang til en buffet af danske klassikere også. Men altså, vi har også multi-user-delen helt ude til højre, og det er jo faktisk der, nu skal jeg lige frame jo på os, fordi det er jo faktisk det her med som familie, vi abonnerer i fællesskab, det kan være min bror og jeg. Vi bor 2 forskellige steder. Han vil gerne vise billeder til Frameo-appen, det hos mine forældre. Og det vil jeg egentlig også gerne. Jamen, så har vi sådan set en multi-user-funktion der. Men der er jo også i forhold til, altså, vi har jo den helt klassiske, man kan have en freemium-udgave, og man kan også gå plusvejen også. Og så er der Greenfee-delen, og det er nok der, hvor specielt e-commerce-forretninger begynder også. Vi skal ikke bare sælge til kunderne en transaktion. Vi skal mere skabe den der gode relation til dem undervejs. Og det er jo i særklasse af Clubatas Plus bare et eksempel, hvor at der virkelig er god knald på, hvad jeg lige vil sige. Så har vi også årstiden med årstiden Plus også, som også får adgang til flere services og nogle gode rabatter og så videre, og gratis levering lige præcis. Og den er nemlig meget anvendt, synes jeg. Det er med gratis levering, du kunne spare penge op og så videre. Jeg synes også, det giver god mening i en eller anden omfang, så længe at man også kan eksekvere på det, og først at man selv som virksomhed kan honorere det. Fuldstændig rigtigt. Det er jo ikke bare en nem sag nogle gange. Der er virkelig mange af de her modeller, hvor vi tænker, okay, det er i hvert fald dem, der vinder frem
ude i markedet. Og nogle af dem er selvfølgelig nemmere at håndtere end andre, men der er ikke nogen tvivl om, at hvis man skal skabe en stærk fremdrift, jamen, så er det nogle af de her modeller, der kan give nogle gode muligheder. Du har også taget noget med her. Ja, fordi man kan sige, en ting er, at altså i princippet, så kan jeg ikke pege på og sige, jamen det er den her, vi altid kører, den her model, vi altid benytter, og det lige passer ned i jeres kasse. Jeg synes faktisk, det var en svær opgave at komme med det, hvor at vi ser, at der er flest abonnenter, og hvor vi ser, at de fleste anvendte modeller. For når jeg kigger sådan lidt generelt, jamen, så er der nogen, der har oprettet, kan man sige, et form for abonnement. Det vil sige, det kan være en premium, eller hvad nu ellers det kan være. Og der er altså nogen, der har over 86 forskellige abonnementer. Og det er sådan lidt forskelligt. Men helt klart, så ved vi jo, når vi snakker med vores kunder, så det her membership, altså det her medlemskab, det har jo egentlig gået fra fitness, det kender vi alle sammen, til det her medlemskab, du får adgang til nogle ting. Men lige pludselig er det jo også Boots, der har været, den har stået forkert. Det gør jeg faktisk hver gang. De er nået op på over 1 million medlemmer. Sådan. Det er deres gratis loyalitetsklub, som de promoverede her sidste år. Og nu skal de jo ligesom til at sætte penge bag ved det, kan man sige. Hvordan giver det så mening at være medlem af Boots med CT? Og hvordan finder man egentlig ud af, hvad giver det så af værdi? Altså fordi helt sikkert, så har de gode til at skræddersy deres indhold, og de er jo med til at, kan man sige, skabe en adfærd, hvor man måske også har lyst til at købe mere tøj, fordi man får det rigtige, og man måske også lige præcis får den der rigtige rabat. Så jeg synes, det er virkelig interessant at følge. Matas er jo altid et fantastisk eksempel, og Saxo.com er jo også et godt medlemskab. Jeg så lige Dina, hun har været på Saxo i morges. Og så noget af det, som vi også ser som membership, det er jo Ejner Hessel, altså en bilforhandler. Han har et dækhotel. Yes, det er jo right. Det er faktisk ret interessant, så du har, fordi noget af det, som vi oplever mere og mere, er jo også, at vores adgang til lokaler og så videre, bare tage Pelikan som et godt eksempel også, altså de låner jo ikke bare ud til folk, der lige skal flytte i en periode, de låner opbevaring til folk, der virkelig har et behov for at kunne komme af med noget ekstra opbevaring til noget andet, og et hotel til bildæk, det er da genialt, fordi jeg har hverken bil, men vi har ikke plads til at have 4 dæk. Altså det vil jeg bare sige. Jeg synes, det er et spændende abonnement. Jeg mener også, det er inklusiv dækskift, og jeg tror faktisk også, at service også, vaske bilen også. Altså, jeg synes, det er meget sjovt, når du lige nævner Boost, fordi jeg synes virkelig, de gav meget ud til at starte med, og så er der simpelthen en form for, der er en loyalitetstrappe og noget point, som jeg ikke helt selv har kunnet gennemskue. Så de har gjort det måske også en lille smule kompliceret eller svært for sig selv fra starten af. Man kan også give for meget ud i en gratis version, frem for så ligesom at upgrade. Så der vil jeg sige, altså hvis man kigger mod den der Matas-model, det er i hvert fald den, hvor vi tydeligt kan se resultaterne af det. Det var også til e-handelsprisen, hvor de fortalte om både deres vækst, men også altså, hvor stor en del af forretningen der faktisk er ved at udvikle sig i abonnement. Og vi kan jo faktisk se, når vi lige kigger ud over landskabet, at hvis du har et betalt loyalitetskoncept, så køber du faktisk for 3 gange mere i en spejling mod en kontrolgruppe, der har gratis, altså bare adgang til en kundeklub, der er gratis. Så der er sådan set 3 gange mere køb adfærd blandt dem. Det synes jeg egentlig er meget spændende, når vi taler om, hvorfor skal man gå i et betalt fordi der ligger noget commitment i det også, ikke? Og man vil egentlig gerne bruge sit abonnement, når man betaler for det. Det kan jeg bestemt også ikke genkende til. Over i den anden side, kan man sige, der har vi det consumption, altså det har vi champagnekassen. Vi kan også kalde den surprise, men et eller andet sted, det der med at have et abonnement på noget, som du forbruger. Det kan vi bare se, det vokser mere og mere. Jeg har sat Bullerbox på, for jeg synes, det er så interessant. De har sindssygt mange forskellige planer, altså forskellige abonnementstyper. De leverer en kasse med hundeting. Det er simpelthen snacks, legetøj, foder og så videre. Og det går ret godt. Altså de er på det hele nordiske marked. Champagnekassen kender vi alt for godt. Så er der forskellige vinboxes, og så er der MyWay. Vi har lige faktisk tegnet et abonnement. Sådan. Der skulle have en ny Mac, og skulle vi købe en upfront, som vi alligevel ved bliver for gammel. Om 3 år, så skal hun have en ny igen. Og som, hun bruger sin Mac rigtig meget, men den kommer også nogle gange til skade.
Så vi har faktisk købt et abonnement på en Mac. Synes jeg faktisk er ret fedt. Det kan enig. God fleksibilitet også, kan man sige. Absolut. Og der hvor jeg synes, at medlemskaber lige pludselig får en anden lyd end bare fitness eller noget andet, det er for eksempel det kollektive klædeskab. Hvor at du tilmelder dig en plan hos en af deres lokale butikker. Det kan være Nørrebro, det kan være Vesterbro, det kan også være i Aarhus eller Odense. Og så betaler du faktisk et abonnement for at få lov til at få adgang til tøj. Yes. Og i det du selv udveksler tøj og får noget nyt med hjem, du afleverer noget andet, så er der også et pointsystem. Jeg synes virkelig, at det er en interessant abonnementsmodel, fordi noget af det, som de kæmper for, det er det her overforbrug. Jeg er virkelig spændt på, hvordan det går dem, og 200 kroner for at få nyt tøj, adgang til nyt tøj hver måned, det er faktisk ikke mange penge i forhold til, hvad man nogle gange selv bruger. Nej. Så det er en spændende rejse, fordi det er også en adfærdsrejse. Og jeg tror, med de tal, du har vist i forhold til, hvordan de unge har det, i forhold til også de lidt ældre, så tror jeg, at de vender mere og mere ind med den der model. Ja, enig. Ja. Og så er der den, vi er lidt uenige om. Okay. Ja. Fordi er det her et abonnement, eller er det en afbetaling? Ja. Men rent faktisk, så er det sat op som en abonnement inde hos os. Ja. Og rent faktisk, så kører det bare, kan man sige, i 8 måneder, og du afbetaler 315 kroner, og så har du allerede din billet næste år til Roskilde. Ja. Og hvad ligger der så i retention, ikke? Ja, det er det. Altså, jeg tror, da jeg så den slide, så vil jeg sige, der gjorde det en lille smule ondt i mit, som det rene abonnementshjerte. Altså, jeg vil jo hellere have, at man abonnerer en lavere pris, og så er det sådan set bare recurring. Der er ikke nogen end date. Altså, det er jo, det for mig virker det lidt som, på et tidspunkt var vi ude og besøge et større kulturelt kulturhus her i København, hvor de havde sådan set års kunder. Du havde et årskort, og hver eneste år, så skulle man selv ind og forny det. Det vil sige, de vidste, der var 20% frafald, og de skulle sådan set ud og hente de der nye kunder igen, eller kommunikere, hvor vil du forny dit kort. Altså her kunne man sådan set sige, jamen, vi har x antal 1000 pladser, hvis du ønsker at få være abonnent hos Roskilde Festival, du får en billet, så kan det være, du får nogle andre goder og services, og så betaler du det her om året, indtil du opsiger det. Og der er der selvfølgelig en eller anden karensperiode på, at man skal jo selvfølgelig have betalt sin billet og så videre. Men det der med, at du efter 8 måneder, der skal de til sådan set at købe dem tilbage, eller få, altså på deres permission og så videre. Jeg vil sige, du skal have en fortløbende engagement med din kunde, og så skal de selv vælge at opsige. Det er ikke, hvor at man automatisk ryger ud af et flow efter x antal tid. Det vil jeg sige, det er en lille smule mere afbetaling. Men jeg kan godt se, at det giver mening på platformen. Det er jo en nem måde at bruge det på, så det er jo meget fedt. Og så må man sige, at de har jo verdens bedste retention. Altså, folk lige kommer jo frivilligt igen for at sove i våde soveposer og så videre. De er meget privilegerede. Så du tager Safe med? Ja, jeg har faktisk taget Safe med, og ikke fordi, at de er en fantastisk historie med gået fra enkeltsalg til abonnement og så videre. Den kan vi altid underholde om. Men det, jeg synes faktisk, der er mest interessant ved Safe, det er deres måde at håndtere omnichannel på. Fordi dit slide viste os før, der er jo forskellige kanaler, og vi opererer jo på mange forskellige kanaler som individ. Og her er du også tvunget til at være på forskellige kanaler. Du skal have et device. Det er en helt almindelig transaktion. Du går ind på deres hjemmeside, køber den her dup, ikke? Ja. Og så har du egentlig et abonnement på 12 måneder på at få opdateret en service eller opdateret din viden omkring vejsikkerhed og hvor meget stærkt du må køre osv. Og det, jeg synes, der er mest interessant i det her, det er jo så, at du lige pludselig, så har du en app integreret. Du har en betalingsplatform, hvor du faktisk skal ud af appen for at faktisk betale det igen. Og noget af det, som vi har arbejdet mest med Safe, det er betalingsmetoden. Og den er nemlig taget med, fordi det kan godt være, at du taler om onboarding og retention og alle de her ting, men rent faktisk, så er der en lille arbejde, som vi altid hævder virkelig højt. Og det er, hvad er det for en betalingsmetode, du tilbyder? Fordi det der sidste klik, så har du betalt for at få dine nye abonnenter. De er virkelig faktisk interesserede, og de sidder der i sofaen. Og nu har de besluttet sig for at abonnere på en ny kasse af, det ved jeg ikke, det kunne være vin, naturvin, det kunne jeg faktisk godt tænke mig at få. Så skal jeg op og hente mit Visa-kort. Jeg kan jo ikke huske de der tal længere sider. Men tænk, hvis de bare lige havde involveret MobilePay, eller for eksempel nede i Tyskland, så er PayPal helt vild. MobilePay,
de er jo ikke bare en enkelt transaktion, men det er faktisk også på gentagne transaktioner. Ergo så er der faktisk hele tiden den der retention, og når jeg kører mit mobilabonnement på MobilePay, så får jeg den der, nu har vi trukket igen, det er de 3 abonnement, og det kører, og jeg kan tilføje lidt forskellige accounts til det. Det synes jeg faktisk er rigtig smart, og jeg synes faktisk, at den der, bare lige swiper igennem, MobilePay hævder jo også at have en konverteringsrate på omkring 98%. Ja. Det er helt sindssygt. Ja, MobilePay gør det godt. Hvad med Apple Pay så? Men de ligger lige så, det er så stærkt i svinget. Jeg vil sige, ja. Men det er ligesom om, at der er nogle, kan man sige, platform-ting, der ligesom begrænser det. Så hvis du har en Chromebook eller noget andet, kan man sige, der MobilePay, den er bare, og alle har det, og alle kan. Interessant. Ja, det er virkelig spændende. Så det er noget af det, der faktisk gør det sidste klik, den sidste del for at faktisk få lavet den her aftale om, at du kører der for flytte dem over på en... Det kan jeg også godt se, det er specielt, jeg mener det hos mange NGO'er også, hvor at det er MobilePay er sådan set virkelig fremadstormende. Ja. Det var betalingsservice, man havde back in the days, og nu er det sådan set MobilePay-løsning, som fungerer rigtig godt. Du kan også bruge det på Instagram eller på andre steder. Det er jo så sindssygt nemt at få implementeret. Ja, check. Nå, det er dig, ja, vi skal lige hoppe over lidt på nogle KPI'er, som vi har talt lidt om. Det jeg lige har taget med her, det er sådan lige, hvis vi kigger sådan på the motherboard, på nogle af de hoved-KPI'er, som er ekstremt vigtige, når vi kigger på en sund abonnementsforretning. Altså lifetime value, det er selvfølgelig en. Så kalder vi den subscriber acquisition cost. Andre kunne også kalde den selve CAC, kan man sige. Så er der selvfølgelig den månedlige abonnementsomsætning. Hvad har vi egentlig average? Fordi mange har jo, de går ind på forskellige kampagner, men vi ved, hvor gode er vi til at opsælge eksempelvis på de enkelte abonnenter. Jamen har vi styr på vores ARPU også? Og så er der selvfølgelig churn og den cohort, som der kommer dertil. Så når vi lige kigger på den, så er det simpelthen godt. Har vi en sund, det er når vi så lige kigger helt op mod månen, jamen så siger vi, okay, det er de her 5, vi så måler efter. Når vi så dobbeltklikker på hver enkelt, jamen så er det klart, så kan vi godt se, så er der mange andre kopier, som vi kan måle på også. Yeah. Jeg har taget et par stykker med, som jeg synes er spændende lige at snakke om. Det er lige vores CAC ratio. Ja, lad os lige tage den. Det er bare, altså i David Skok, han har lavet en, jeg kan sige, som er en ret stærk abonnementsguru, siger, jamen ens CAC ratio. Det man betaler for at få en kunde, det skal gerne være maks 1/3 af din lifetime value. Så hvis du har under 1/3, jamen så er du faktisk, så underspænder du faktisk på det potentiale, der ligger i forhold til at have en sund forretning. Og her gælder både altså normale subscription based, men altså også software as a service der. Så ham kan jeg godt anbefale, hvis man vil lidt mere nørde ned i den del, så David Skok og hans CAC ratio og lifetime beregning. Men jeg har sådan set taget en med, hvordan beregner man, nu kommer der altså noget her, og det nu skal I lige holde fast. Jeg har sådan set taget en kohorten med af det, vi kalder herover. Der er nogle kampagner, der er noget indtræk, og så har vi sådan set deres frafald. Det her, det er sådan set bare, jeg har taget et eksempel med for at vise det, men det er, hvor vi sådan set har rigtig godt styr på, vi har styr på den månedlige indtræk, og så har vi sådan set, hvad er frafaldet, den månedlige churn også, når vi kigger ud af vores kohort på den måde. Grunden til, at jeg har taget den med, det er sådan set, at vi gerne vil have regnet os frem til på en given kampagne, hvad for en CAC ratio har vi. Og den, som jeg lige har taget med her, det er, at vi har en kampagne på den her givende virksomhed, 3 måneder for 99 kroner. Vi har en, der hedder Spar oprettelsen, så har vi 3 måneder for 189, og så har vi en igen, der hedder Spar oprettelsen. Her har vi så lidt forskellige data der. Ja. I den her kampagne, så har de brugt noget marketing spend, og de har fået nogle nye medlemmer ind her også. Så hvis vi går en tak videre, hvad har det så kostet os? Det kunne være på Google eller Meta, på tværs af kanaler. Jamen vores CPO eller CPA, kan man sige, jamen hvad har det kostet os for den ind? Eksempelvis 3 måneder for 99, det er jo ikke mærkeligt, den har også en meget lav CPO, så den koster 48 kroner. Når vi lige regner den sammen med, hvad har det så kostet samlet set vores CAC, det vil sige, her tager vi sådan set også lige vores marketingteam med ind i beregningen her, jamen så har vi sådan set en CAC på 81 kroner, har det kostet for per medlem at få her. Hvis vi så hopper en tak videre, så har den en ekstrem høj churn. Det her det er sådan et fællesskabs community, så der er ikke så lang levetid, så der er noget at arbejde med, kan man sige. Der er mange andre, der er privilegeret med en væsentlig lavere churn. Men når vi lige kigger på selve vores churn-procent her, så giver det sådan set også en levetid i måneder. Nu har vi faktisk, vi har vores CAC,
vi har levetiden i måneder, så kan vi gå videre til det næste. Jamen, hvad er vores CLV? Den giver x antal kroner, for eksempel 666 kroner, er CLV'en på den her 3 måneder for 99 kampagne. Men vi skal også være opmærksom på, den er regnet ud fra, hvad er så vores average ARPU, som vi får ind per kunde per måned. Så det vil sige, at vi får faktisk ganget den her op med levetiden der, og så har vi vores CLV. Det man nogle gange godt kan glemme, det er, at du har også givet en rabat jo. Du har jo faktisk i 3 for 99, jamen der har du, jeg skal nok lige undgå på Colson der. Så vi har 3 måneder for 99, og det vil sige, at vi har jo sådan set det mellemliggende, kan man sige, mellem hvad er det normale abonnement, og hvad er det så, du får i rabat. Så her har vi sådan set indregnet rabatten, og det betyder, at lifetime minus rabat, nu skal man lige holde godt fast, jeg ved godt, det bliver meget teknisk, det beklager jeg. Så vi har trukket de 326 her fra de 666, så det giver 340 kroner. Så det er faktisk vores lifetime value på den her kampagne. Og der kan I jo se, at ikke mærkeligt, så er sparoprettelsen, den har i det her tilfælde har man sagt, at det er bare et kampagnemiddel at køre med en oprettelse. Så derfor så anser de faktisk her, at der ikke er nogen omkostninger, så faktisk så har den bedste hvad kan man sige, lifetime value, selvom at prisen for at få en kunde også er noget højere. Der vil vi så hoppe hen på den næste, det er, nu kan vi sådan set regne vores CAC ratio ud, så det vil sige... Altså prisen per acquired så kunde. CAC, så vores CAC, som sådan set er, altså man kan sige, customer acquisition cost, hvad koster det samlet set for at få en kunde? Det har kostet 81 kroner, og vi har en CLV på 340. Det betyder faktisk, at vores ratio på den her kampagne er 418. Det, der er så lidt interessant, det er faktisk 3 måneder for 189, fordi den også har en relativt høj omkostning i det her tilfælde, så er ratioen faktisk så er den faktisk under den her, det vil sige 1-3. Altså, og ratio, der mener du, hvor meget fik vi egentlig ud af det sidste? Yes. Dem, der har ren e-commerce, vil jo tale ROAS. Men ROAS det er jo på omsætning, hvor vi taler jo ratio mod livstidsværdien. Så på den måde, så kan vi faktisk bare konkludere, 3 måneder til 99, det var en fornuftig kampagne. 3 måneder for 189, fordi at da prisen var så høj, så har den sådan set underperformet. Det vil sige, at den har været, ratio har været 2,4, og vi vil gerne nå op til 3 minimum. Så derfor har det faktisk ikke været en overskudsgivende kampagne, så den kan man i hvert fald ikke skalere. Så vi har sådan set de to her, der hedder sparoprettelsen, testet op mod hinanden, som sådan set giver næsten 6 gange igen. Så her vil min anbefaling i en virksomhed for dem sige, her skal du sådan set investere. Har du likviditeten til dem, så skal du sådan set bare give den gas og investere endnu mere. Og det, der nogle gange godt kan blive udfordring, det er, at hvis likviditeten kan blive en showstopper, jamen så bliver man jo også nødt til at på en eller anden måde få fundet ud af, hvordan kan vi øge altså vores marketingbudget løbende, indtil vi når sådan, man kan sige, en peak-effekt. Så lige på den måde, så er der ikke nogen tvivl, man skal gøre sig nogle gode tanker, fordi det er udfordringen i abonnementsvirksomhed, er jo, at du tjener dine penge over tid. Til gengæld ved du også, i hvert fald statistisk i det her tilfælde, du kommer til at lave en rigtig god forretning på det, men der er noget likviditets-challenges, der kan komme der også. Så har jeg bare lige taget en sidste med her, som er, når vi ser noget, der er mærkeligt. Det er et bokskoncept, som jeg har taget et par eksempler her. Det er, det er en månedlig kasse. Den første kasse er altid den samme, og derfra så fra måned 2, der er det forskellige. Det er det der ligesom, man kan sige, månedens kasse, som der kommer. Og det, der er lidt sjovt at kigge her, når vi følger vores cohort, det er sådan set, alle er jo 100% i måned 1, men så sker der jo et frafald, der sker et churn, men der er nogle forskellige årsager her. Så hvis vi lige prøver ned i dem, vi kan tydeligt se, at her er der i måned 2 og 3, den gruppe heroppe, de har sådan set været godt onboardet, der er simpelthen en tilfredsstillende frafald, når vi kigger i vores churn-kurve, men der sker noget her. Hvad søren sker der her? Der er simpelthen, den ryger på 85% versus hvis vi tager dem her op, som vi kan sige mod den gruppe, vi kontrollerer op imod, som ligger over 90. Og i det tilfælde her, der var det faktisk, at det var ikke et særligt populært. Den måneds produkt, som de fik som nummer 2, den var bare ikke særlig populær. Så det var faktisk en udfordring, når vi kigger på det. Når vi så lige tager den næste, så er der den her.
Hold da op, prøv lige at se her, hvordan den udvikler sig. Den går simpelthen i måned 3, der går den væsentligt under end den, hvis vi lige sammenligner med den her statistiske gennemsnit, som der ligger deroppe. Jamen der er faktisk, vi er nede på 71. I det her tilfælde, der var det faktisk, at der var leveringsproblemer, og der var faktisk nogle tekniske problemer i selve kassen, der gjorde, at det ikke var blevet en god oplevelse. Så grunden til, at jeg sådan set har taget det med, det er bare, vi kan tydeligt se måned 2 og 3 i det her tilfælde, der sker altså noget, så der er hele den der kunderejse, har vi optimeret på den, men vi bliver også nødt til at reagere med det samme, og det er det, vi kan, når man har sådan en cohort, så kan vi sådan se hele tiden begynde at sammenligne, for det er jo ret spændende, at når du først er på måned 4, jamen så begynder den faktisk at runde ud, altså det vil sige, at den runder af, og det kan jeg også huske fra SwapFeeds af, når først at man har haft kunderne i de her 7 måneder, så var det sådan set, så havde du sådan en sunk cost, så havde du bare accepteret, at du ville have det. Ja. Kasper han spørger efter kohortanalyse. Vil I regne en gratis prøveperiode ind som CV-rabat, eller først starte analysen på gratisterne, for at de er konverteret til at blive betalingssubscribers? Det synes jeg er et godt spørgsmål. Jeg vil jo sige, den rigtige måde er jo faktisk at prøve at regne dem ind, og det er jo en kampagnetræk, eller kampagnegreb, altså det er jo en kampagnerabat, som du laver, så du skal jo holde den op imod den CPO, eller den CAC, som du faktisk kører med, fordi vi må antage alt andet lige, at vi står i en situation, hvor at det er noget lavere CAC, du får på din gratis prøveperiode, end hvis du bare trækker dem ind til normal pris. Men spørgsmålet er også, der går altså også 3 måneder, eksempelvis hvis det var en 3 måneders prøveperiode, eller hvad det nu var, at du faktisk, inden du fik pengene eller likviditeten ind. Så jeg vil faktisk prøve at beregne den ud fra den her CAC ratio-princip, og så tage det med. Og så kan man jo altid diskutere, det er jo nogle forskellige hypoteser, som man kan sætte i stand også på den måde. Men jeg vil faktisk medregne den i mit kampagnebudget, kan man sige, eller på den ratio-beregning, som der bliver lavet. Ja. Nå, vi har lidt travlt. Ja, vi har faktisk lidt travlt. Yes. Men noget af det, som vi kan arbejde med, og noget der, hvor at vores løsning kommer ind i billedet, det kan man sige, det er jo ikke inden for de første 3 måneder. Det skulle være jo lidt uheldigt. Men der, hvor vi virkelig kan se noget af det lange træk, det er det her med at introducere sådan noget som token. Hvor at når du har en fastholdelse, og du har faktisk nogle loyale kunder, hvor de har det sunken cost, de har vendt sig til abonnementet er der. Lige pludselig så er deres Visa-kort udløbet. Hvad så? Det er faktisk hårdt arbejde at støve dem op igen. Nå ja, jeg har også det der abonnement, og lige pludselig skal de til at tage stilling til det. Det kan både være godt og ondt, vil jeg sige, på mange måder. Så det med, at vi sammen med Visa og Mastercard har fået sat sådan en lille token på Mastercard og Visa-kort, gør, at lige så snart, at din kunde får et nyt Visa-kort eller Mastercard, så bliver data faktisk erstattet. Det vil sige, at du skal ikke ud og spørge. Abonnementet bare fortsætter. Og det er de der, som bare har, uopmærksomt kommer til at opsige deres abonnement. Det er faktisk en lille procent, men kan faktisk betyde mange penge, og især med den der fastholdelse. For lige pludselig skal vi til at støve dem op igen. Desuden så er der sådan noget omkring fraud, altså svindel, hvor Visa og Master er meget opmærksom på, at de her data, der bliver udvekslet mellem forskellige kunder osv., faktisk også kan ende i et forkert hænder. Og det er også med til at minimere, og så er det faktisk en bedre service over for kunderne. Ja. Og lige præcis. Jeg tror faktisk bare lige for at tage MobilePay. Jeg hørte jo også, at det er også noget, de er rigtig skarpe til, fordi vi bruger MobilePay til alt muligt, man overfører til hinanden. Så det gør også, at de har en kæmpe aktie i den her token, til at den MobilePay er opdateret. For der er mange, der spørger, jamen MobilePay kan godt være svært, for der kan være mange, der bare canceler deres subscription på grund af kort og så videre. Og der er de jo også ret skarpe faktisk til at få den her token på og så videre. Så derfor det er jo meget dejligt at høre også. Det er spændende at høre den her hele token-delen også. Men det er jo også typisk et Visa-kort, du indsætter i MobilePay. Yes, præcis. Det er nemlig det. Så det hele kører. Og en af de gode eksempler, vi har arbejdet med, det er Storebæltsbroen. The Great Bill Bridge. Men faktisk så en ting var, at de reducerede deres churn med 9%, bare på grund af den her token. Men det, der var mest interessant, det synes jeg faktisk er supportopkald. Fordi jeg bruger ikke min brobis altid. Jeg har engang rekvireret en for 100 år siden, og den kører egentlig bare sådan lidt stadigvæk. Men når jeg så skal møde op der og køre igennem, så kører jeg bare igennem ligesom alle de andre. Ikke? Og det skal gå stærkt. Det skal ikke holde. Det skal gå stærkt. Men så virker den ikke.
Det er nok alle sammen prøvet, ja. Ja, jeg kan love for, at support, de havde faktisk nærmest en særlig enhed, der skulle sidde og tage imod. Yes. En frustreret far, der sad med hele familien, og de skulle nå et eller andet nede i den anden ende. Det er jo så også slut. Det vil sige, at 20% af deres opkald er faktisk fjernet fra supporten. Det er altså rimelig meget at komme efter. Det er rimelig hæftigt. Ja, det tror jeg faktisk måske alle abonnementsvirksomheder oplever med token faktisk, at der er mindre support, i hvert fald i den henseende her. Det er sgu en interessant historie. Ja. Og så noget af det, som vi prøver at arbejde med, det er også at give adgang til den data. Så, fordi vi er jo interesseret i betalingen, og det er jo sådan set den sidste del af rejsen, der egentlig er med til at sætte standarden. Så når vi arbejder med den data, vi ved og vi kender, så har vi jo alt transaktionsdata. Det vil sige, at vi kan gå ind og se, hvad er revenue, hvad er din AAR og MAR, som er også nogle af de vigtige ting, når vi taler om abonnementsløsninger. Hvad er det for nogle planer, der dur, og hvad er det for nogle planer, der ikke dur så godt? Så man kan sige, at bruge løsninger og have dine transaktioner igennem, giver dig faktisk også mulighed for at have sådan den daglige styring med, hvad det er for en form for en abonnement. Der, hvor jeg synes, det er endnu mere interessant, det er jo, transaktioner fejler. Så kan det godt være, at vi har introduceret token, men der er altså også nogle andre ting, fordi landskabet er, når du trækker i nogle penge fra din kunde. Altså, man kunne lave det et show omkring, hvad der er, der skal igennem, og med de her flere lag som MobilePay og Apple Pay, så er der faktisk kommet et lag ind imellem Visa og Mastercard også i forhold til banken. Ja. Så der ligger faktisk utrolig mange lag. Så hvor var det gik galt? Vi får rigtig mange fejlkoder inde hos os. Så vi ved faktisk godt mange gange, hvad fejlen egentlig er. Og når du så kan arbejde med churn, den har du sikret, og du har token Visa på, og hele det kører skidtet. Men hvorfor var det egentlig en fejl den sidste ende? Ja. Fordi der er faktisk en del, der er rigtig glade for deres abonnement. Men at vide, hvorfor fejlede det, gør, at du også kan være med til at prevente. Det var et dårligt engelsk ord, men det er jo sådan, det blev. Ja, præcis. Okay, spændende. Så det synes jeg faktisk, at fordi det er det sidste step, hvor du ikke længere har et greb, kan man sige, hvor tingene er lidt overladt til nogle andre. Ja. Og man kan simpelthen gå ind og måle det, og gå ind og arbejde med det inde i vores forskellige dashboard. Og noget af det, som jeg synes virkelig er interessant, fordi så bliver det virkelig nørdet. Altså så bliver det virkelig nørdet. Så har du styr på det hele, du har styr på det MAR, AAR, og så arbejder du faktisk med de sidste procent, der nogle gange godt kan være lidt irriterende at arbejde med, fordi du ved faktisk ikke, hvorfor er de der? Ja. Spændende, ja. Men I har lavet nogle nye dashboard, kan det ikke passe? Vi har lavet, og en af dem, der kommer lige om lidt, det er den her churn. Yes. Og den er faktisk rigtig interessant, for lige snart du arbejder med dine abonnementsmodeller, ligesom sætter betingelser og krav op inde i vores admin, så kan vi hjælpe dig egentlig med at lave de her beregninger på dag til dag. Og når du så skal på kampagnemode, så skal du altså nok have fat i Excel-arket. Ja, jeg har jo nok sagt det. Jeg drømmer jo om, at der var en churn rate per kampagne, så man sådan set mere kunne connecte det hele. Yeah. Men det er jo også der, hvor vi kigger nok ind i større virksomheder, der har noget Power BI, som de sidder og får det connected med. Men altså for mig er det bare den her churn cohort, er bare noget af det vigtigste, fordi har du styr på den, og kan du se, er der nogle mønstre, der bare ikke passer, er der noget, der bonger ud? Jamen, er det kampagnen, der er årsagen, eller er det fordi, vi havde var det et dårligt produkt, eller var det levering? Altså, hvis du er nødt til at, hvorfor skete det? Det kan du bare ikke se, hvis, altså et tal, det er et tal, ikke? Altså, så det der med at få mønstret ind, så, men det er jo, det er i hvert fald mit ønske, tror jeg, til fremtiden, der kommer sådan et lille hjørne der med den her cohort der, fordi det er manuelt at regne den ud, den er lidt tidskrævende, specielt for større virksomheder også. Men og lige præcis det der så med at tabe det, kan man sige. Vi har også en lille integration ind til det her donning, fordi det er faktisk ikke mange, der ved det her med, at du faktisk, der er nogle retmæssige lov. Hvor mange gange må du faktisk forsøge at trække på et kort? Okay. Det er faktisk også noget, der er vigtigt at tage med, fordi det kan jo godt være, at der ikke lige var penge, fordi det var 30. i måneden, men 31. kom de faktisk ind. Ja. Så der er faktisk nogle lovgivningsmæssige ting om, hvor mange gange må en forsøge at trække. Og noget af det er faktisk også vigtigt at være dækket ind på at have viden om. Yes. Fordi hvis du kun trækker én gang, og så siger, at den gik fejl, jamen hvad så? Altså, så at have den data også, der siger, det er hullerne i osten, jeg kigger på. Ikke? Det er jo ikke det, der smager godt, det er alle de der udenom. Men hvordan kan vi arbejde med de her ting? Og bare en lille smule e-mail, der kommunikerer omkring det her. Vi har forsøgt at trække på de kort, service-minded. Vi ved bare, det virker. Jeg vil faktisk sige lidt sådan en lille anbefaling. Hvordan er det egentlig at være kunde i sin egen forretning?
mange har jo prøvet at signe sig op, de har været set værditilbuddet. Det er faktisk meget sjældent, vi ser nogen, der signer sig af på grund af manglende betalingskort. Og hvad er det så for et donning flow, jeg får? Virker det overhovedet? Og er det egentlig også en kommunikation, som matcher det brand og de værdier, som vi egentlig har? Fordi sådan nogle donningsmail kan jo godt være meget hårde stille, men det kan også godt være meget korte og kontante, og faktisk ikke, hvor de ikke er bygget ind. Så det vil jeg sådan set faktisk sige som en anbefaling, at hvis man ikke lige har prøvet det, så måske lige selv prøve at signe sig af på grund af kortproblemer. Fordi det tror jeg faktisk giver nogle nye indsigter. Og det er jo lige præcis den sidste del, vi skal skulle have dem tilbage, når de køber der, ikke? Og holder fast i dem på bedst mulig vis. Og det er bare virkelig godt råd herfra. Godt. Så. Okay, nu vi yes. Godt. Så er der nogen, der har nogle spørgsmål. Kasper, du er i gang med at skrive, kan jeg se, så vi holder lige kørende. Ja. Men altså, når jeg sidder hver dag og samarbejder, kan man sige, på tværs af Bilværk, for at finde ud af vores egen churn, vores egen konverteringsrater, så er det faktisk det er virkelig en svær øvelse. Altså, og nu kan man sige, at vi er blevet merged. Det vil sige, at vi har 3 forskellige dataenheder, der skal finde sammen. Ja. Det er den samme metode, og så alligevel ikke. Ja. Jeg synes, det er svært, og det er også noget især ude hos forskellige virksomheder. Nå, Kasper, den vender jeg lige tilbage på, fordi jeg har Michael med på kaldet, han ved det. Men jeg ved det simpelthen ikke. Den får du en svar på bagefter. Ja, lige præcis. Og jeg kender, der er en helt nøjagtig grænse, Kasper, og den sender jeg lige videre til dig, for at vide, hvor meget der egentlig er lovligt i de her ting, og hvornår går man faktisk over grænsen. Så ja. Men der er ikke nogen tvivl om, jo stærkere data du har, datagrundlag i forhold til at måle de forskellige KPI'er, jo nemmere er det bare at styre din forretning også. Ja. Fordi det er jo et eller andet sted på et lille smule, det er ikke simpelt, men det at styre hele kunderejsen, og så få den, hvis man måler den op mod, både med churn, men også får man den godt i gang. Hvor er det, de churner oftest hen, eller for hvilke kampagner? Jamen det kan vi bare beregne. Så kommer det jo statistik igen i forhold til den lifetime value, der er. Og det er jo det, der gør det også spændende, også derfor det med abonnement for mange virksomheder er interessant, fordi vi kan begynde at beregne det potentiale, der ligger ude i fremtiden, når vi kender prisen på vores kunder og så videre også. Godt. Lige her på faldereglen, så har jeg faktisk lyst til at love dem, der sidder tilbage nu. Jeg har lyst til at love dem noget. Ja. Det er, at de får mere indsigt, når vi er færdige med at lave vores survey. Ja. Jo, det er godt sagt. Fordi vi arbejder først på at lave en undersøgelse af forbrugerens adfærd, ikke bare i Danmark, men også i Norge og Sverige, for at finde ud af, hvad er det egentlig, der driver dem, og hvorfor har de lyst til at signe sig op til et abonnement, og hvad er det egentlig, der skal til. Jeg synes, det er sindssygt interessant, fordi hvis vi er førende inden for det her, hvad er så mekanismerne helt nede i dybden, så man faktisk kan gå ind og tabe ind i? Ja. Også, adfærden også ændrer sig. Vi lavede jo for et par år siden, der lavede vi sådan set The Scandinavian Subscription Survey, og det er sådan set en opfølgning på den. Så nu begynder vi også at have nogle tal, vi kan holde op mod hinanden for at se udviklingen, både i potentialet forretninger, men også hvad er det for en adfærd og forbrugerne, hvad er det, de oplever derude. Dengang kan jeg huske, der var Amazon en af spørgsmålene for et par år siden. Nu er Amazon jo hoppet lidt af, nu er det måske Temo, der er kommet på, men det bliver i hvert fald spændende at lige følge. Så den regner vi har klar i oktober måned, er i hvert fald drømmen, slutningen af oktober. Så har vi også lidt pres på os selv. Vi får i hvert fald spurgt de skandinaviske lande for, hvad er det for en adfærd, hvad de oplever, når vi taler abonnement i hvert fald. Er der nogle andre spørgsmål? Ellers tror jeg bare, vi er stille og roligt ved at runde af, hvad jeg lige vil sige. Og vi sender det hele ud til jer lige om lidt. Det skulle gerne være både recordings og den her præsentation, som vi har sendt videre, hvor I kan downloade den, give den videre til en kollega. Og som sædvanligt, så kan man altid bare dele indholdet. Meget gerne. Og hvis der er nogen, der har nogle yderligere spørgsmål osv., jeg skal selvfølgelig nok vende tilbage til dig, Kasper, men det er, tage fat i os. Det er, hvis vi sidder her. Og nej, vi sidder ikke her. Vi er klar her, men vi skal nok svare. Og så har vi en masse gode kolleger. Så fedt. Ja, i hvert fald meget spændende, og jeg håber også, at alle fik et godt indblik i, hvad det der rører sig derude, og som sagt, prøv lige at tjekke de der frame ud, det er ret vildt, det de er ved at bygge op, så det er sådan en abonnementsraket, og det er jo meget fedt, i hvert fald fra den side af, siger vi er nogen, der går ud globalt, og kan være med til at påvirke, hvordan man laver abonnementer derude, så det bliver der nok talt om, det så meget spændende. Men tak fordi I alle sammen lyttede med, og kan I have en god dag derude. God dag. Det er godt. Hej.